Hvad så er det? Silkes tale. I dag vil jeg optage Silkes tale. Og det er min stemme, det her. Min lille kattekillingstemme. Det jeg elsker hvidløg. Nej, jeg hader det. Jeg elsker fisk og sushi. Og i hvert fald pizza. For de første pizza. Okay, i dag skal vi tale om min stemme. Det er derfor, den hedder Silkes tale. Ja, Silkes tale betyder Silkes tale, sådan set. Okay, jeg ligger her, og nu ser jeg mig selv. Ej, det er lidt... Oh fuck, det var klør. Det ser helt der væk. Miau. Okay. Dejligt, dejligt. Jeg ligger her i disse smør killing ting. Se mig her. Silkes tale der. Ses alle sammen.